på deres centralstation herovre. Og der er rigtig stort. Kan lige prøve at se, der spørger man også, hvor anderledes det er i forhold til Danmark, ikke? Der er prøve at se alle de der reklamer og sådan noget. Det er virkelig mange reklamer, selv dem på TV'et der. Det er sådan en gammeldags tog. Og herover der er der sådan nogle monorail og sådan noget. Så det er sådan delt op, så det er sådan lidt forvirrende, at man skal købe flere billetter og sådan noget. Det er ikke sådan, du køber en billet, og så kører du hele vejen, ligesom i mange andre byer. Det er lidt forvirrende, og så er der også lidt, de har i gang med at bytte rundt på deres system. Over et andet sted, der har man det, der får man det, der sådan nogle små mønter. Og de har en chip i, så de ved, hvor du skal hen og sådan noget. Super, super smart. Du lægger bare chippen på, så lukker den, og så lægger du bare chippen i. Og så bliver du, så bagefter, når du så har... du lægger bare chippen i, og så bagefter, så når du så er færdig, så lægger du den bare i den anden, og så kommer du ud. Mega smart. Jeg bliver bange hver gang, når den æder ens penge på den måde. Du er god til det, sis. Hey, you can sit down. 我都还没有 sit down. 看上面的还没有，就可以了。这 er vores billetter. Der kommer man afsted. Jeg tager bare sit billet her, den her lille token, og lige sætter den her. Så går man. Done. Det var meget nemt. Og så bruger man den som billet under hele vejen, og når man skal ud, så bruger man bare igen. Så det er super smart. Den er programmeret til, hvilken vej du skal hen, så den lader kun komme ud det rigtige sted. Lige heroppe, ikke? Prøv at se den derovre. Der står også bare, du må ikke træde på den der, og du vil blive, ja, du vil blive anklaget af det. Og jeg kan også lige stå derovre, at det er en high voltage track, og du vil få en bøde på 500 ringgit. Hvilket jeg vil sige... Er du ikke død på det tidspunkt? Sådan, ikke nok med, at du bliver grillet af dem der, med at der er høj spænding på dem her. Ikke nok med, at du risikerer at blive grillet. Du bliver samt, du også måske blive ramt. Og du risikerer samtidig med, at du får sådan en bøde, og du bliver nok også ret så fuld. Så det er rimelig nice. Jeg kan lide det der med, at du får en bøde og straf. Men hvad hvis du allerede er død? Altså det synes jeg, der er lidt værre. Nu er vi sådan et andet shoppingcenter, vi er taget over til. Det skal være meget, det er mere sådan, lidt mere moderne. Jeg kan også få mere sådan, når man kan se lidt mere... De har virkelig sådan nogle, de har lidt mere sådan kawaii og søde ting, fordi det er mere familie. Ja, det andet sted var meget luksusorienteret. Der var rigtig meget sådan, der var super mange luksusbutikker og sådan noget. Ja, jeg vil sige, det var mere familieorienteret, det var det, jeg skulle sige. Og her skal vi have lidt flere skøre ting, og vi skal også kigge på nogle Weibo-shops, eventuelt, hvis vi kan finde det. Og vi er faktisk på vej op for at finde noget, for der skulle være en ramen-butik herovre, og vi er sultne, så vil vi rigtig gerne have. Ja, og det tog, vi har kørt i her lige før. Ja, det er sådan en monorail-tog. Og det sjove er, at den, som du var sponsoreret med, det var rigtig cool med bamsen. Ja, den der altså, rigtig søde køjbamse, de har over i Japan. Det er sjovt at se, det er sådan helt anderledes herovre, jo, med alle de ting der. Og nu har vi alligevel, snakket om det der med underlige ting og sådan noget. Ja. De har også nogle andre sådan mærkelige ting her. Her i Malaysia, der kører de i venstre side, hvilket vil sige, alt er omvendt, end man kender normalt. Vi kender normalt, at når man kører, så kører man i højre side. Og laver højre svings ting. Ja, og når man går på fortoget, så går man på højre side og sådan noget. Men her går man omvendt, man går på venstre side og sådan noget. Og man kan også godt se det på folk, at det er sådan meget det her med, at man godt kan se turisterne, de går på højre side, men alle de andre, de går på venstre side. Ja, så folk går helt sådan ind i hinanden her nærmest, altså de går helt ikke ind i hinanden, vel, men de går ind mod hinanden konstant, fordi folk tænker, jeg skal jo bare gå i højre side, men så tænker de ikke over, at alle andre går i venstre, så det er sådan lidt forvirrende. Ja. Hold op, der er et eller andet, der er stærkt herovre, fordi jeg kan bare mærke det i sådan luften her. Kan du mærke det? Er der en chili i luften her? Jeg tror, vi skal have noget mad. Vi skal prøve at se derovre, jeg ved ikke, om I kan se det, men der er altså helt... De har ret skøre ting her. Der er helt her. Sløret. Prøv at se, hvor mega meget os der er derovre. Ja, der er faktisk meget os. Så ved at sige mig, der er nogen, der har noget chili-ret i gang derude. Men generelt herovre også. Maden. Det er godt. Det er også sjovt. Det her det er et land, der ikke har tradition om at lave mad selv. Man kan meget tydeligt se det, fordi hvis du går ud i en supermarked, der er næsten ikke noget kød. Og vi snakker altså om, at en lille skive laks her koster 40 ringgit. Det er 55 kroner. Det er det dobbelte, hvad du vil give i Danmark. Derimod, hvis du går ud i en restaurant og køber en skål fuld nudler, der er altså en kæmpe skål, hvor du er mega mæt bagefter,
du giver 6, 5, 7 ringgit eller sådan noget. Du giver måske... Og det svarer til hvad? 10 kroner? 8-9 kroner. 8-9 kroner. 9-10 kroner. Nogle gange 20 kroner ja. I sjældent tilfælde. På et helt måltid. Så det er virkelig, virkelig underligt herovre. Der er ikke nogen, der laver mad selv her, men, det er dyrt. Man kan også godt se, at det kan ikke, ja, som sagt, det kan ikke betale sig at lave aftensmad her. Ja. Så man kan også godt se, at alle er også ude at spise bogstaveligt talt her. Ja. Det er også mega lukket. Det er mega dejligt, når man er ude sådan på tur. Og så betyder det også, at man når smagen rigtig meget forskelligt mad. Vi har allerede smagt mange forskellige slags. Og der er jo så mega mange kulturer herovre, så der er sindssygt meget mad at vælge med, så derfor skal vi over og finde noget mad nu, for vi er sultne. Yep. Fik vi nævnt, at det her sted, vi er nu, det er også en forlystelsespark, som er indendørs. Som er indendørs over 2 etager. Så der er rollercoaster derovre, kan I se os noget. Men nu på det hele, så det er den der, wow, det er første gang, jeg har set en indendørs forlystelsespark, ja, det er og det samtidig et shoppingcenter. Det er ikke så normalt at se det. Det er mega sejt. Ej, hvor er det der er herovre, det er godt nok kraftigt, det der i luften. Ja. Der er nogen, der har en... Der er vist nogen, der har glemt at tænde på udsugningen, mens de laver chili mad. Ja, det kan man i hvert fald lukke. Det er ligesom, når du spiser stærk mad i kinesisk restaurant. Undskyld. Det er navn der. Mai Yong Dong. Det er sådan et... Mai Dong Dong. Ja. Be careful. Bare drik en insight. Med andre ord, lad være med at prøve at løse den her selv. Det er en super sød måde at sige, at hej, der er ild i den der. Lad være med at prøve at røre den selv. I det hele taget, det her sted var mega fedt. Hvor er vi henne? Jamen, vi er altså et sted, hvor det laver sådan noget slags hotpot. Så det var sådan, der var det der tilbud for 15. Der fik man, kunne man få en boks med lidt grisekød, og nogle grøntsager, og noget drikker og sådan noget. Og så har vi taget en med grisekød, en med oksekød. Og så har vi sådan en her, og der, den bliver mega varm. Og så er der lidt kyllingebouillon rundt om. Og der kan vi lidt kød på, og så kan vi bagefter proppe grøntsager ned i og stege og sådan noget. Det lyder... Så godt det er. Det er sådan noget, der man har let efter lidt, så det har jeg store forventninger til. Guys, vi har fået vores boks. Fordi det er min hånd der, ikke? Den er dobbelt større som min hånd. Kødet er også sådan rimelig tykt, og der er masser af forskellige grøntsager, og der er også lidt fisk også. Og der er noget nudler, og der er også lidt ris med. Og så er der også de her. Det skulle være noget te. Noget japansk te, vist. Kinesisk te. Og så har vi den derovre. Guys, vi har basically givet, hvad der svarer til 40 kroner for det her. Det er vildt herovre med sådan noget. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg skal starte med. Jeg glæder mig rigtig meget. Denne hedder Clam, ikke? Hvad er der galt med hende? Hun har et overskæg-agtigt noget. Og hendes skæg er skævt. Nu når vi snakker om nogle ting. Det her ser lidt sjovt ud. Jeg ved ikke, om I kender Escape Games fra Flash-spil? Hvor man er i et rum, og så skal man prøve at komme ud. Det er sgu et real-life version af det. Jeg synes, det lyder lidt interessant og sådan noget. Sammen synes jeg ikke, det lyder så interessant. Nå, det vil men vi skal også lige. Men vi vil godt lige prøve at se, der er også en arcade hernede. Så det vil vi godt lige se. Lige nu er det mig, der vinder. Det er det. Ups! Nej! Der røg mit forspring der. Det var åbentlig sådan en dårlig idé at optage imens det her. Jeg skal ikke optage imens. Guys, det herovre, det er bueskydning. Jeg har sådan en handske på til det. Du har udstyret det, til det. Og det er beskyttelse på min arm her også. Så skal jeg prøve her. Så jeg skal have 16 pile. Og så går du bare amok. Jeg ved ikke, om I så det, men jeg fik lige prøvet det her. Og jeg skød sådan 18 pile. Og hold op, det er hårdt. Altså det er sådan noget... Når man ser folk gøre det, ikke? Det ser så nemt ud. Nu ved jeg godt, det var en helt normal bue. Ikke en sådan en compound eller noget. Det var ikke sådan en speciel en, der sådan hjælper dig. Men
bare det at holde strakt ud, det gør, man begynder at ryste lidt. Ja, man kan godt se, at du ryster meget. Det er sindssygt svært. Jeg kan godt se, at jeg måske er lidt for slapt og sådan noget som det der. Men det var ret, ret sjovt at prøve. Helt klart en fed oplevelse. Det er ikke noget, jeg nogensinde har prøvet før, og det er noget, jeg faktisk længe gerne vil at prøve. Jeg kan godt se, hvis jeg nogensinde skal prøve det der, så skal jeg godt nok have lidt flere armmuskler, fordi det er hårdt. Prøv lige at se, hvor man sidder som center her, ikke? Du er direkte ud. Kan du lige søge efter kategori, efter navn? Hvis du simpelthen vi siger bare... jeg trykker på et eller andet, gjorde jeg ikke? Nå. Vi siger bare, at vi vil gerne have noget entertainment. Lad os sige, det der sted, vi lige har været. Det der, jeg ved ikke, hvor vi skal tage. Bare simpelthen der bowling, ikke? Så prøv at se, så viser den os, hvor vi er henne. I floorsene, så kan vi faktisk en scroll op app. Og så må man sige, den der over herover, det er meget tæt på, så får det med spændende ude derovre. Prøv at se, 3D travel. Og så viser den lige det en 3D-kort, hvor du skal hen. Og så kan du faktisk også se, hvordan det hele center ser ud. Ja, det er med billeder og det hele, alle butikkerne. Nej, men det er så sejt. Det er virkelig sådan noget, wow. Ja. Hvor bliver det af i det her? Guys, vi har bestilt is. Og I skal se, hvordan isen bliver lavet. I skal se, hvordan den her is bliver lavet. Nu ved jeg godt, at det er et klamt sted at optage, men bare lige for at vise, hvor lave folk egentlig er herovre i Malaysia. Jeg er faktisk høj herovre. Hvis I ser det herovre, ja, se, det er pissekummer. Men prøv lige at bemærke, hvor høj jeg er i forhold til. Jeg er altså... Det her, det er min røv, det her. Den går så helt herop til. Så de er altså ret lave herovre. Hvilket er ret sjovt, fordi normalt plejer jeg at være egentlig lave i Danmark, men herovre, der er jeg faktisk en af de høje. Det er lidt underligt. Hver gang vi har været i de her shoppingcentre, så har alle de her centre altid haft noget til fælles. Faktisk generelt har Malaysia haft noget til fælles. Hygiejne. Det er en underlig ting her. Altså, i Danmark er det den der med, at der er sæbe på alle toiletter, og der er altid toiletpapir over det hele. Og generelt er det meget det her med, at husk at vaske dine hænder og sådan noget, og du er virkelig svin, hvis du ikke vasker. Og det er ikke engang noget med mænd. Altså, det er meget det der med, at det er bare noget, man gør. Det skal man bare. Der er ikke nogen, der siger, at man skal gøre det, man gør det så bare. Hvis du ikke vasker hænder, så er du svin. Ja. Også selvom du ikke engang er blevet beskidt, du skal bare. Ja, det var herovre, der er der guides på toiletterne til. Nogle steder er der guides til, hvordan man vasker hænder. Og nogle steder har ikke engang sæbe. Eller nogle steder ikke engang sæbe eller noget. Der var et toilet hernede lige før. Der var der ikke engang en håndtørrer. Den var blevet klippet af. Ledningen var klippet ud af væggen. Så den der, wow, det er altså et underligt sted, ikke? At der er ikke noget til at vaske hænder her. Ja, det er både det der med, at ja, det er det med svært at vaske hænder. Og så er der også meget det her med, at det ikke engang altid, du kan rykke op heller. Nej. Og de er også meget kendt for de her squat-toiletter. Ja, hvor du sidder nede på hug og skider. Det værste er, det skulle være bedre for dig, for en faktisk. Ja, det er vist meget bedre for en. Ja. Men jeg synes, det sjove er, at med hensyn til sådan noget som toiletpapir, det skal du selv sørge for at have i tasken. Ja, du skal selv sørge for det. Det er ikke altid, de har det derovre. Nogle steder der er der ikke noget, så du kan faktisk tænke dig, hvis du ikke kigger efter, så kan du sætte dig ned og skide, og så sidder du bagefter der. Jeg har ikke noget sølvpapir. Så har de til gengæld i stedet for en anden ting. Jeg har en tradition med lidt sådan en japanagtig, men ikke helt. At der ligger en vandslange, og den kan du lige bruge til at rense numsen med. Men du har ikke noget til at tørre dig med. Nej, altså du kan... Og det er bare sådan, man kan også bare se, alle toiletterne er bare helt drivvåde efter det og sådan noget. Så det... Ja, nemlig. Det er virkelig underligt. Renser vi sin numsen, og hvad gør man så bagefter? Lige når de bare ryster det væk. Ja, sådan lidt ryster man så bare væk, eller hvad? Den der bare, sådan twerker det væk. Ja, det tænker jeg. Du måske huske i Kaniapen, hvor at, vi fik en af vores allerførste kitsæt, som kaldes takoyaki. Det er jo de her små, runde kugler her, som skulle forestille blæksprutte-kugler, som er rigtig, rigtig kendt i Japan. Og de spiser dem tit til de der sommerfestivaler, der altid er i Japan, hvor de har sådan nogle boder med dem. Så folkens, her er de i Malaysia. Det er de ægte varer. Så dem håber jeg på, at jeg godt kan lide, og ikke bare sidde og tænke, at det synes jeg ikke, som jeg gjorde med de andre. De andre var rimelig ulækre. Godt. Skraldespanden ligger der, søs. Hvad er det så slemt? Nope. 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 Det smager ikke godt. Så vi har købt dem her.
fordi vi vil rigtig gerne prøve at smage de her, for de er ret kendte i Japan, men nu er vi så i Malaysia, så... De er vist frisklade, dem her. De er frisklade. Vi så direkte damen derovre lave dem helt frisk, så... Ja, de ser måske ikke så appetitlige ud lige nu, men det er skam, de... De ser meget godt ud, da hun lavede dem. Ja, det ser mega godt ud, da hun lavede dem på. Prøve? Det synes jeg. Jeg har ventet på det her øjeblik. Om. Åh, oh, det er gode. Der er de meget gode. De smager meget godt. Mm-hmm. De er rigtig gode. Meget bedre end forventet, faktisk. Ja, jeg brækker mig ikke om. Hvis I ikke kan se Kanye på den episode, kan jeg anbefale at se dem. Det var en af de første, kan jeg huske. Jeg kunne virkelig ikke lide dem. Det var også noget pulver noget. Det var også pulverform, så det var heller ikke den rigtige smag. Ja. De her... Det er faktisk rigtig gode. Jeg tror, I alle sammen også godt ved, hvad det her mærke, der hedder Ribena, er for noget. Ja, I kender nok Ribena fra de klassiske solbærsaftevand, som man altid kan få i butikkerne her og i Danmark. Jeg tror også, når I hører Ribena, så det eneste, I tænker på, det er netop det her solbærsaftevand. Herover der er det mere end bare det. Der kan man blandt andet få det i forskellige smage også, og der er ikke kun solbær, og man kan også bestille det sådan i boder, hvor man også kan købe sodavand og sådan noget. Der kan man også have Ribena, så de er helt tosset med Ribena her. Der er også en juice-karton og sådan noget med det og sådan noget. Og der er også Ribena sodavand herovre. Yep. Og det er lightly sparkling Ribena med black currant smag. Så det er sodavand Ribena med solbær smag. Det synes vi lyder lidt sjovt, det skulle vi prøve. Ja, det synes vi. Det lyder meget sjovt. Det bliver sjovt. Okay, du prøver først. Gør du det? Åh, mange tak. Det smager ikke godt. Åh, nej. Det smager bogstaveligt talt af solbærsaften. Med lidt sodastream i. Mm. Jeg kan ikke lide eftersmagen. Jeg tror, fordi jeg ikke er så stor fan af solbærsaft. Det er forventet. Jeg kan godt lide saftevand, Ribena. Det smager mega godt, men som sodavandsform. Det er faktisk okay. Den er lidt lækker. Jeg kan ikke lide eftersmagen. Den er sådan lidt blæh. Sammy vil hellere have den her i stedet for. Det her er nok en af mine yndlingssodavand, der er i Malaysia lige nu. Det smager så godt. Jeg ved ikke, om vi har nævnt det før, men ja, også F&N, det er også noget, der er rigtig meget populært her i Malaysia. Det er et stort mærke inden for sodavand herovre. Og det er sjovt, Coca-Cola, Pepsi, alle de der mærker, det er ingenting herovre. Det ser jeg ikke meget af. Ja. Det sjove er, at det her mærke sodavand er dyrere end Coca-Cola-mærkerne. Ja, det er det værste af det. Og det ligner, at folk køber det her mere. Ja. Den her, den smager... jordbær, men det sjove er, at vi har fundet ud af, at det smager rød sodavand. Ja. Det er rød sodavand direkte. Der står det jordbærsmag, men det står så rød sodavand. Det er rød sodavand. Og det er nok, derfor er det nok en af mine yndlingssodavand, der er herovre i Malaysia, for jeg kan godt lide rød sodavand. Så den er rigtig lækker. Så den ved jeg allerede, hvis smager den, vi nok ikke vise for jer. Den har vi også købt, fordi den er god. Den køber vi også tit, når vi er ude at spise. Og så herovre, den her. Når vi lige tager ud af køleskabet, der er helt vildt meget vand på den allerede. Men den er så fugtigt der er i luften her. Ja, det er helt vildt. Altså, den er sådan, den er også bare virkelig koldt. Der viser også bare mig, hvor fugtigt der er i luften her, når der allerede kan være så meget vand på den her, efter vi kun har taget den ud for et par minutter siden. Rigtig mange tak for, at I har set med i den her video her, hvor vi har været i Malaysia. Ja, hvor vi har været i et stort center, og der vil selvfølgelig komme en til video, og det bliver så den sidste video for hele vores Malaysia-tur, og der vil vi være i en sommerfuglepark. Der vil være en rigtig fed sommerfuglepark, rigtig, og den var rigtig, rigtig nice. Og ved I hvad, det bliver så også den sidste Malaysia vlog. Og så kan vi allerede sige nu, at hvis I godt kan lide det her Malaysia vlog, må I meget gerne lægge et like osv. Og så må I også gerne, måske prøve at sige ned i bunden, om I også glæder jer til at se en anden ferie vlog, vi også kommer til at lave, og har... ikke så lang tid igen. Ja, for vi har også snakket om, at vi vil tage en lille tur til Japan. Yep, og der skal vi hen om ikke så lang tid igen. Så det glæder vi også rigtig meget til at høre, om I glæder jer til at se. Ja, det gør vi bestemt. Så ja, ved du hvad, vi vil sige rigtig mange tak for at I så med i den her video her, folkens. Og ja, bye bye! Bye bye!